Det her det er min anden video på kanalen. Jeg har regnet med at ville lave en masse gaming på det punkt, men det kommer ikke til. Den har slet ikke været i gang, så den er død. Har aldrig været i live. Ja, i dag skal jeg lære, hvordan man laver en flaskebombe ud af heksyl. Og du skal bruge heksyl, en 15-20 stykker, mellem 15 og 20. En tang, eller fingrene kan du også bruge, til at klemme krudtet ud af. Og en saks, og noget tape. Og hvis jeg har lyst, så en lang lunde, en længere lunde. Den her lavet altså ikke været så god. Kan jeg tage den i? Yes. Den viser, hvordan jeg gør. Det var nemt. Krudtet, tager du det til den med prop i. Jeg har ikke prop i den her. Så tager du, wow, der er det. Så tager du proppen af, den skal du ikke bruge. Sådan her. Og så tager du din lunde ud. Sådan her. Så tager du din tang, og så klemmer du ikke for langt ned, hvis du kommer ned cirka en halv centimeter her, sådan cirka her, så I kan se. Sådan cirka her, så skal du klemme fra, og så klemmer du bare der. Der vil jeg nemlig skade, det beklager jeg. Mr. Publisher, og så tager du bare og klemmer. Du kan så ikke se det så godt her, jeg kunne ikke få det hele med. Og klemmer ud af. Og så når det bliver løs, så kan jeg bare klemme helt op i toppen også her. Cirka hertil, og se, hertil, der ligger krudtet. Det er måske lidt for langt op, lidt længere ned. Hertil, og dertil jeg viste for, jeg viste før af krudtet. Og det er meget nemt at få ud her. Okay, det er det så ikke nu, men jeg har også lavet en del i forvejen, så I skal ikke sidde og se mig der på alle sammen. Så var det vist det. Vi ser mærke her. Sådan der. Og når jeg kan se farven her, ikke? Den er helt hvid. Og se. Det kan se så godt. Se det hvidt, og så sådan her ser det ud. Det ligner mel. Bare en anden konsistens, men samme farve som mel. Så når der kommer sådan noget andet gråt noget, en anden farve, så skal I stoppe, for så er det pakningen og det der ler. Eller hvad der er sådan noget lille klatsmænd, der er nede på den. Som det skal I ikke have noget, fordi det er ligegyldigt, det er bare spil af plads. Og så her, der har jeg nok 15. Jeg har omkring 15 fra 15 gram eller sådan noget. 15 gram eller sådan noget her. Jeg glemte også at sige, at I skal bruge en flaske her. Jeg har lige taget den nu, så den er ikke tør i, og den skal være helst tør i, så I skal finde en, der lige står på dage med åben låg, så det kan tømmes eller tørre den på en måde, det kan gøre. Men så skal I bruge et saks eller noget, der er mindre spids en syl, tror jeg det hedder. En lille spids en. Eller en nål. En okay tyk nål. Så tager I, hvis jeg her. Nu ser jeg for klistermærke, hvor det sidder. Så lige der i bunden af det. Så lige her. For eksempel lige her prikker I hul. Okay. Sådan. Nu ser jeg. Jeg skal lige klippe hul også. Klippet hul. Klippet det her af. Sådan der. Og så kan I se. Der var det. Så kan I se her. Jeg på mine fingre der. Der er et hul. Så er det meget simpelt, så tager jeg bare et lunde ind igennem hullet her. Og nu er den så lidt besværlig, for eksempel, hvor der er dobbelt på. Sådan her. Jeg kan se det her. Sådan der. Og så skal I bare lige sørge for, at men der kommer virkelig meget krudt i hertil, og det er alt for meget. Så skal I lige gøre det. Inden jeg gør det, så skal jeg også lige bukke den her. Så den får et ekstra knæk, så den går nedad, når den er inde i. Så gør jeg bare sådan her. Og som I kan se der, så går den nedad der, og der ligger jeg krudt. Så det var starten på det. Du kan altid, nogen vælger så at tape den heroppe af og holde sådan der for den fast, men det synes jeg er ligegyldigt. Jeg kan altid bare lave en ny, tager halvanden sekund. Ja. Så jeg har lidt lille klip. Så skal vi have det ned i her. Alt krudtet. Og det må man godt tage lidt, så man ikke spiller over det hele, så det er spild. Det er egentlig svært at samle op for et gulvtæppe, hvis det skal være ærligt. Jeg tror altså, at spil ligger alligevel der.
skal vi se her. Nu er jeg så fornemt lidt på det der. Her. Det er, jeg har kun lavet det et par gange, for jeg troede, det var noget, jeg har haft. Jeg troede, jeg har haft en anden pose i det her lobby her. Og jeg troede, der var noget mere. Men her så er der nok omkring 6, så jeg skal så lave nogle flere også. Nogle, jeg ved ikke, om I kan se det. Den er lidt våd, det var nok ikke så godt kommet ned endnu. Men jo. Så den bliver nok en lille fil, den her. Og jeg skal have noget med krudt i. Jeg skal nok have 10 mere. Altså, jeg tager på en mumler meget, så må jeg undskylde. Men nu tager jeg lige, og det var med sig 8-10 mere. Og så hører der musik imens, så er det meget chill. Jeg hører musik, for jeg klipper bare lige hurtigt i det. Så ses om en sekund. Ja, jeg har fejlet rigtig godt i grunden det her. Jeg kom krudtet i, og det der 10 andre, jeg skulle komme i. Og det ligger sådan lige jævnt i bunden her, så ligger det sådan lige der, det der også finere. Når jeg plejer at ud og finde af, så plejer jeg at vælte over til den ene side. Og når du stiller den, så er der stadig noget, der rører lunden. Så er du sikker på, at noget, der rører lunden. Det er så godt se, fordi den var stadig våd, jeg lavede, da jeg kom det i. Og jeg tror ikke, det var nogen god idé, fordi nu er det helt vådt, og det kan det ikke bruges igen, for så skal det ligge og tørre i en måned. Tror jeg. Jeg har ikke lavet den, mens den var våd, for jeg er lidt sikker på, at de var tørre. Og jeg har lige haft en masse Pepsi-flasker af samme størrelse, 1,5 liter. Det er ikke, man siger, at skal have 1,5 liters flasker blod. Det er bedst, synes jeg. Fordi hårde, de bare giver, så kan de ikke rigtig komme ud, og så bliver det sådan et, i stedet for et stort bang. Men så kan det være sådan et, der bare runger i hele din by, ikke? Men der du bor, jeg ved ikke, Los Angeles eller sådan noget pis. Men jeg bor på Møn i Stege, og den er sådan et par kilometer, ikke? Og jeg kan det høres pænt langt væk. Lidt. Men det princippet, det er 1,5 liters flaske, hul i, lunde. Du kan godt bruge en. Altså, den gør ikke så meget skade. Jeg har ikke prøvet vandet af den. Det var faktisk den første, jeg sprang. Den tredje, der har lavet nu. Den første, jeg sprang. Der satte jeg den lige ved siden af en bil nytårsaften, som var i forgårs, den 2. januar i dag. Så jeg skynder mig at lave nogle flere af dem her. Når jeg får nogle flere flasker, fordi jeg har ikke så mange flasker tilbage efter nytårsaften der. Og så jeg stiller den lige ved siden af en bil, og så tænder jeg den, og så en af mine venner råber, flyt med på bilen. Og så tager jeg den, og så når jeg lige at tage den, sæt den igen, og så tager jeg hånden til mig, og så springer den. Og det var bare højt, ikke? Og der skete, men jeg kunne slet ikke mærke noget på min hånd. Der er ikke så stort tryk ud af, tror jeg. Jeg tror bare, det brædder der meget stort. Men i stedet for sådan at lave sådan nogle små nogle her, som bare siger bang, hvor du maser krudtet, trykker den ned sådan her, det kan jeg lige også vise. Trykker du den flad sådan her, så laver du det såkaldte V. Det er jo, man kalder det, nogen kalder det et hjerteform. Så tager du den bare sådan her, bukker ned sådan der, og så tager du den her ud over sådan her, og så siger de bare, så er det noget med at være og bruge 15-20 stykker for sådan en her, der giver et ordentligt knald, i stedet for at lave 20 små, der bare siger BUM! Og det der, det er lige så højt som et kanonslag, men der er ikke lige så meget ødelæggelse. Det her, det kan ødelægge intet. Du kan tænke over på en mus, og så vil den bare sige, gør det igen, ikke? Den bare sige, det er ret. Det her, det kan bare sige bang, lille knald. Det er sjovt, når du er 10 år, 12 år, jeg er selv 15 år, ikke? Men da jeg startede med hæksyg, så var det sådan 8 år gammel, så stod man bare piv, så pivede det bare, ikke? Så begyndte man at lave på sådan her, lidt op med prop. Og jeg skal sige til anden hæksyg, der har de sådan en lille prop indeni med selve krudtet. Den skal I bare tage ud. Eller faktisk bare mase det. Nej, tage den ud det bedste, jeg har fundet af. Bare tage den ud med en proppen på hovedet og mase det ned i. Og så tage lunden ned til krudtet, så for den rører krudtet, ellers er det dumt. Og så lave bed, som jeg lige vidste lige før. Og så bare tape på T-handen. Dem her, der kan du godt give tape, men jeg har lavet en masse med tape nytårsaften. Og så lavede jeg 10 sådan ugen, jeg havde 2 med 20 i. Nej, undskyld. 2 med 100 i. Det er en 20'er fra Bright Star. Nogle af de bedste, jeg har haft. Lige så gode som har Nyborgs, men der er ikke så mange, der sælger med prop længere. Jeg kan bedst lide det med prop. Altså sådan en her prop. Der var den der prop inde i, som bare ødelægger det totalt. Og det bedste ved de her, er at når de ser sådan her ud, og slet ikke gør noget ved dem, så kan de flyve lidt. Altså så flyver de meget normalt, meget oftere, end alle andre gør. Så flyver de sådan, men pas på. Husk briller. Ja, det var faktisk mit. Nu er mit færdig, og jeg har været ud og prøve den her i dag eller i morgen. Det finder jeg ud af. Og det er vådt krudtet det der i, så jeg tror, det bliver en fuser. Så det skal være ærligt. Men jeg har princippet nu. Så siger det igen. Krudt. 15-20 heksylskrudt.
Hul til lunden i, sørg for at den rører krudtet ned i flasken, låg på, tænd den. Godt nytår.